Velkommen til denne vejledning i, hvordan man låner en tv-udsendelse til sine elever. Først så skal vi have valgt tv-udsendelsen, vi vil arbejde med. Og her kan man enten søge den, eller man kan vælge at bruge kalenderen herunder, hvor vi ved, at den deadline-udsendelse, der var den 23. november, den vil vi meget gerne bruge. Vi folder ud her, hvad der bliver optaget den 23. november, og kan se, at vi er heldige, at deadline faktisk bliver optaget den dag. Vi åbner den her og kan se beskrivelsen og at der er kapitelsæt. Vi putter den i kurven, åbner for kurven her og vælger den grønne bjælke, lån af digitalt materiale. Overfører via den grønne knap til højre her materiale til mit CFU Booking. Her skal jeg så afgøre, om jeg vil låne materiale til mig selv, en klasse, et hold eller blot et antal eksemplarer. Hvis jeg vælger en klasse, så får jeg foldet ud, hvilke klasser jeg har adgang til, eller hvilke klasser jeg underviser i. I det her tilfælde vælger jeg blot et antal eksemplarer. Jeg skal kun bruge 3, så jeg vil ændre tallet her fra 5 til 3. Den står standard til værdien 5. Og så klikker jeg på næste. Nu skal jeg så afgøre, hvornår jeg vil låne materialet. Bookingperioden skal gerne starte i dag, og så vil jeg gerne låne det i en uge frem. Så jeg markerer den 10. og klikker på gem. Og så gemmer jeg bookinger, og materialet er nu lånt og tilgængeligt under mine materialer. Jeg har lånt materiale til 3 personer, så jeg mangler lige og gå ned og vælge her, hvilke personer, der skal have adgang til den tv-optagelse, som jeg nu har lånt. Så vælger jeg at redigere, og så får jeg listen frem med elever eller kolleger i det her tilfælde, og så peger jeg de personer ud, som skal have adgang til den pågældende tv-udsendelse. Og når det er gjort, så booker jeg materiale til de valgte personer. Og klikker OK her. Og jeg går til mine materialer. Her efterfølgende. Så kan jeg se, hvis jeg åbner materialeinfo, at jeg har mulighed for at annullere min booking eller afspille tv-optagelsen direkte her. Der er også noget, der hedder valg af kapitelsæt til bookingen, og det kigger vi på her. Som standard, hvis CFU har lavet et kapitelsæt til den pågældende tv-udsendelse, så er den tilgængelig her, og den er valgt som standard. Hvis læreren også har lavet et kapitelsæt, jamen så vil det være det sidste kapitelsæt, læreren har lavet, som automatisk er tilføjet. Men man kan altså altid gå ind og ændre på valget af kapitelsæt herinde, også i låneperioden. Og når man så åbner og afspiller udsendelsen, så kan vi se, at vi her har kapitelsættene, og det kunne lige så godt have været lærerens kapitelsæt, der var tilgængeligt her. Så hvis læreren efterfølgende laver sit eget kapitelsæt og går ind og vælger det, jamen så vil eleverne så se det kapitelsæt i stedet for CFU-kapitelsættet, som er standard. God fornøjelse.